Feed the horse, yum yum, yum yum. Feed the horse, feed the horse, yum yum. Hvad siger du til alle de politikere, som prøver at lukrere på bøssekulturen? Igen, der er så mange lag i det, at, og det er ikke fordi, jeg skal være overvejer nuanceret, der er bare så mange lag. Der er nogen, som virkelig har noget at have det i, og har gjort deres research, og så er der andre, som er røvenøgler. Du ligner for eksempel en heteroseksuel jysk træningsdreng. Ja. Eller en håndværkerlærling. Hvordan kan det være? Altså, du ligner ikke en bøsse. Fordi at jeg appellerer til et specielt segment inden for det homoseksuelle segment, som er til mig. Så jeg sender nogle koder ud, nogle skaler. Hvad hedder det? Har vi nogle navne på det? Det hedder pseudo-hetero. Er det det, der hedder straight acting? Nej, det er det ikke, fordi jeg kommer aldrig til at være straight acting. Kig på mig, altså jeg er jo en trans i et hetero-outfit. Nej, det hedder nogle... Ja, det er nogle koder, man udsender, som hedder, okay, jeg har noget tøj på, som minder om et heteroseksuel adfærd, som gør, at jeg på en eller anden måde signalerer, at jeg er til nogle store, kæmpe tyrker med en kæmpe stor, fed bærbærpæk, som sprøjter mig på røven. Okay, men stadigvæk, en bærbærpæk, du tjener faktisk ikke så meget på bøsser. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det må jeg kende, og det står jeg ved. Har du sådan en badekåbe med dit navn på inde på Amigo? Nej, jeg har ikke nogen god badekåbe. Jeg har et håndklæde. Et lændeklæde hedder det. Et lændeklæde, hvor der er sådan lidt nips attached. Okay. Ja. Men du skal på Amigo i nat. Vi skal lige sammen med dig. Jamen, desværre, jeg tror ikke lige så meget til sådan nogle bjerne. Amigo Sauna er et glandulært sted, hvor mænd, der har questionable sexual preferences, interagerer med hinanden. Det vil sige, at bøsser ligger og boller hinanden i røvdrikken. Og det synes jeg er vigtigt at holde fast. Prøv at se her. Vi får lov til at se her på. Og faktisk, jeg har aldrig været mindre nervøs i mit liv. Jeg ser bare en tendens til, for eksempel har du sådan en her på, den er godt nok lyserød, ikke? Men det er også det, en hooligansgård med. Og jeg ser sådan et fænomen, der hedder straight acting, hvor man ligesom går ind i nogle sammenhæng, og man ikke mere står med en fjerdeboer og leger og regner vand og fastbinder, men hvor man mere sådan lidt borgerbøsse eller sådan lidt friskbær-agtig. Er det korrekt? Nu har jeg også fået til som skuespiller, så jeg har haft rigeligt kostymer på og optrådt rigeligt. Så jeg har ikke altså... Men alt ikke et kostyme. Hvis jeg skal afsløre, at jeg dog har gjort et eller andet i dag, så er det, at jeg tager en lyserød skjorte på, fordi at der er sådan altså pink trekant og rosa vinkel og sådan noget. Altså, når det er sagt, så kan jeg sådan set sagtens have en lyserød på også alle mulige andre dage. Det, at nogen ikke har flere bruger på, eller ikke står på en ladvogn i tanketrusser, det tror jeg sådan set, men en og alene skal tilskrive manglende mod eller manglende lyst til at gøre det. Jeg synes, at alting bliver normaliseret ude i Stockholm. Jeg synes, vi ligner en nordtysk provinsby efterhånden. Så er jeg bare glad for at se, at der er nogen, der gider bare at gøre et eller andet. Og stå bare en lille smule ved et eller andet og stå en lille smule udenfor. Men jeg vil sige, den deler jeg jo sådan set den glæde. Jeg synes jo også, det er meget rart, at der er nogen, der gider at sprænge grænserne en lille smule. Jeg synes, folk, når de går op i noget strål, så er de i hypnose. Jeg vil gerne have, at de folk var mere sådan sexede og mere flørtende. Og ligesom så, når jeg går ind i en bank, så ser jeg nogle gange, at det er som en stor diskotek. Og det kunne jeg godt tænke mig, at det ligesom lidt mere udbredt, at man ligesom bare lærer til stede i sin krop i byrummet, i stedet for bare at tænke på sin indkøbsliste og sin to-do-liste. Jeg har jo i mange år været stor fortæller for, at politiet på Kolding registrerer hate crimes. Da jeg gik i 1.G på Lyngby Statsskole, ikke? I 1992. Ja. 70. Så kan jeg huske en skolefest, så var der en fyr, der kom hen og sagde til mig, er du bøsse? Og så inden jeg nåede at svare, så stak han mig lidt bedre. Ja. Jeg håber, at det er den fyr i dag. Jeg har glemt alt om, hvad han hedder, men jeg håber, at han agerer på en anden måde i dag. Og har en helt anden indgang til tingene. Altså, alternativt kan vi jo støve ham op og finde ud af, hvor han befinder sig i verden i dag. Ja, det kunne muligvis være en homo selv, hvor du er nu. Thank you.
borgmester. Selv i en anden gruppe. Hvad var det så? Nogen, der er ude på barrikaderne. Okay. Det er mest det. Ude og kaste med brugsten. Jeg har været med siden 1968. Okay, det er et smukt år, jo. Ja. Så jeg... Det må jeg så sige. Hvad skete der for dig i 68? Ja, der skiftede jeg fra at være boghandler og hedder Alex. Og blev danserinde og sangerinde i Tyskland og kom til at hedde Sandra. Jeg er ikke bange for noget. Nej, det er synes du ikke sidder her, jo. Jamen, jeg er ikke bange. Altså, jeg har været angrebet både med verbalt og korporligt også. Og det vil der altid være, men... Altså, da jeg startede, der måtte man for eksempel ikke gå i dametøj. Er det jo det? Ja, men det var jo sådan, da jeg kom tilbage fra Tyskland efter flere år. Der var det blevet mildere med det der, ikke? Men jeg har altid sagt, det eneste, som jeg vil aldrig krybe langs husmuren. Simpelthen, og det har jeg altså levet efter alt. Det var den første dag. Ja, men den har jeg her. Simpelthen fra den første dag. Det nægter jeg godt. Og det giver selvfølgelig nogle slag på bolddejen, ikke? Det er klart. Jeg synes bare ikke, at de lader gøre sig. Den er bare ondt. Den er tørklæder. Nå! Nej, den hemmelighed, den har jeg ikke lyst til at uddebattere på det her tog.